Portmester Claus Christensen, privat foto noget tyder på, at de tyske ølbossers felttog mod små danske bryggerier vil gå en kummerlig skæbne i møde. Det tyske bryggeri Wacken Brauerei har krævet, at bryggerierne trækker deres øl med navne fra den nordiske mytologi tilbage. Ellers vil tyskerne gå i krig med både advokater og domstol. Ekstra Bladet har talt med jurist og ekspert i varemærkeret Knud Wohlberg. Han vurderer, at de danske bryggerier umiddelbart har en god sag. Der er ikke noget i vejen for, at et firma kan tage gamle navne og registrere dem som deres varemærke. Det helt afgørende i denne sag er, om de danske bryggerier har brugt navnene, før tyskerne har registreret dem. Den, der først bruger mærket, står også bedst i retten, fastslår Knud Wohlberg over for Ekstra Bladet. Knud Wohlberg. Privatfotobrygmester Claus Christensen fra Munkebo Brewery, som har rejst et oprør mod tyskerne, siger til Ekstra Bladet, at de ølmærker, som tyskerne kræver at holde tilbage, alle har været i handlen, før tyskerne registrerede navnene i 2016. Mine tre mærker er fra 2014-2015 del, hvilket jeg kan dokumentere. Herslev Bryggeris ølmærke er fra 2003 og Nørrebro Bryghus fra 2013, siger Claus Christensen til Ekstra Bladet. Til modangreb varemærkeekspert Knud Wohlberg siger til Ekstra Bladet, at danskerne kan have gode muligheder for at gå til et angreb på Wacken Brauereis varemærker. De danske bryggerier har en god sag, hvis de ønsker at få tyskerne til at fjerne deres varemærkebeskyttelse. Det kræver, at bryggerierne kan dokumentere, at de har brugt navnene før tyskerne, og at der ikke kun er tale om et mindre, lokalt salg. Tyskerne har med deres henvendelse til Claus Christensen brugt en helt almindelig fremgangsmåde. Men de har åbenbart ikke gjort deres forarbejde godt nok, hvis de ikke har undersøgt, hvornår han begyndte at sælge sin øl, fastslår Knud Wohlberg over for Ekstra Bladet. Claus Christensen er yderst tilfreds med den spritnye ekspertvurdering. Nu vil jeg lige tale med juristen. Men min holdning er, at vi skal indlede et regulært modangreb. Tyskerne har jo ikke opført sig pænt over for os. Jeg vil tale med de andre bryggerier om sagen, siger Claus Christensen, som forventer at trække en øl op i sagens anledning. Jeg har lige fået en ordre om levering til de baltiske lande. Den skulle jeg have droppet, hvis jeg havde fulgt tyskernes krav om at trække alle mine øl tilbage, lyder det fra den lettede fynbo. Blandt de navne, som det tyske bryggeri Wacken Brauerei jeg har varemærke beskyttet, er Mjølner, Heimdal, Hugin, Munin, Yggdrasil, Sleipner, Tyr, Hymer, Ragnarok, Surt, Baller, Freja, Loke, Thor og Idun.